Kasper. Det er perfekt, hvis jeg bare lige rammer den en gang til, og så kommer jeg i mål. Så perfekt. 3 frem. 3. Kom så. Og har du ikke nogen handicaps? Du har ikke Ej, jeg er i fælde. Får jeg en ork med. Jeg skal så rykke en tilbage, jeg er død. Kan man ikke dø, når man kommer tilbage, så får man mistet alt det her. Så. Okay, Kasper, på mikroen. Nej, så vender jeg. Så kommer jeg i mål. Okay. Det var anden pladsen. ikke sjovt mere. Der var ikke flere mennesker tilbage at spise. Jeg tror, Mathilde har spist noget. Hvad er det hjernerne nu? Nej, I springer over mig. Jeg er en fælde. Jeg rykker ikke. Gør du ikke? Nej. Kan man ikke dø? Kan man ikke få mistet alle? Lige så snart du dør, så mister du dem der. Kasper, Ja, Kasper, for at komme ud af basen, skal du slå en 5 eller en 6'er. Og hvis du slår en 6'er, så mister du et ben til. Hard mode, det er awesome, der. Hard mode, det er virkelig hardcore. Og ved du hvad, Kasper? Det er simpelthen, fordi jeg er god til at lande på de der stjerner. Hey. Nå, er det dig, Sebastian? Hey, jeg har et lille spørgsmål. Hvis jeg står 4, rykker jeg så den vej ud af banen. Jeg tror bare, at... Nej, så lander du derovre. Så har vi vundet. Ja. Jeg tror, du bliver dernede.